havde en dag sidste år, som hed ACT. Den gentager så i år. Så det hedder Godhedsdag i år, han tager i oktober. Og den, der er med til at lave det, det er faktisk der er en folkekirkelig valgmenighed, der står bag. Altså, vi er frivillige fra en valgmenighed, som har fundet på ideen. Og så har vi så gået sammen med Brabrand Boligforening herude, for at simpelthen bare bruge alle deres kontakter og information herude, for at hjælpe dem med at lave en god dag. Det er ret typisk, at man kommer sådan, og man hopper ind over noget, og man angriber noget og siger, vi vil gøre noget godt for jer og sådan noget. Det er bevidst valgt at sige, hvad kan vi gøre for at hjælpe jer med at hjælpe os med at hjælpe jer, så når vi sammen med Gellerupparken laver noget sammen. Og de også føler, at det faktisk er deres projekt, og ikke bare vores projekt. Han står lige der tynd der skær med hans, hans kæde, så kaster det bare derop. Men det er det, vi skal samle op på søndag. Så er det noget at lave. Det er faktisk noget, vi skal også på søndag, samle glasskår, kanyler og alt muligt affald op herinde. Så det er noget, altså folk skal gå rundt med handsker og være ret varsomme, når de samler sådan noget skidt op, men det gemmer sig også herinde. Så det er en lidt farlig opgave. Men så har vi også, vi har en læge, vi har sygeplejersker ude også på søndag. Vi skal over til nogle haver, som er privat ejet. Folk herude bor herude i en lejlighed, men så har de nogle haver, som de kan gå og sætte urter i, og planter i, og gulerødder og alle mulige ting og sager. Men haven er i ret dårlig stand, så vi skal herud til havene herover og så bare sætte rækværk op og lave hegn for dem og låger og sådan noget. Det vi har lavet her, vi har øvet sidste år, det er at lave et rækværk til de her haver. Så vi har simpelthen boret huller ned i jorden og sat de her rækværk op, sådan at dem der har haven herinde, føler at det er deres område. Der er ikke bare, kan man sige, en direkte indgang, folk kan ikke vade direkte ind. Vi skal lige om lidt, og vi skal op og stå lige om lidt, ikke nu. Vi skal op og stå, og så skal vi stille os op i nogle rækker. Og vi laver en række nede foran det bord dernede. Og vi siger, værsgo, hvad ser den anden i nakken? Det er mærkeligt, de der mioser, der springer frem i ældrene. Tag her, vi siger, 1, 2, 3, værsgo, ned og sidde. Og så lige to hop på spadet, og så er vi klar. Sådan. Lad os give det gode, vi har inde i os, ud til andre mennesker. Lad os bare lige bede sammen, bare bestille sammen. Så vil jeg nu. Kære far, tak fordi vi bare har mulighed for at være herude. At vi lige nu er inde i et rum, og vi er sammen om at skal ud og gøre godt mod mennesker. Kære far, må vi vise dem, at de er værdifulde. Må vi vise dem, at vi har lyst til at gøre godt mod de mennesker, far. Må vi få lov til at være tålmodige, må vi få lov til at bruge vores muskler. Må få lov til at sige, okay, jamen, sådan skal det ikke være, men så gør vi det på en anden måde. Amen. Og så ser vi... 3, 2, 1, gå ud af det! Go for it! Gå ud af det her! Jeg synes, det har været en god mulighed for at komme ud og gøre noget praktisk arbejde og hjælpe nogle mennesker, som har brug for det. Jeg ved, at det nogle gange godt kan være lidt svært sådan at få hverdagen til at hænge sammen herude, og når man har en masse børn, og man har travlt i hverdagen, så kan man godt nogle gange bare lige have brug for en hånd. Personligt er jeg ikke kristen. Okay. Jeg er ikke troende, men synes bare, at jeg synes ikke, at jeg behøver det for at være her. Det synes jeg bare, jeg kan gøre for min egen sags skyld, sådan set. Min indstilling til det er i hvert fald, at det skal indbyde de mennesker, som bor herude, til at måske og selv at tage initiativ. Og nogle mennesker herude, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men nogle mennesker herude er måske ikke så velintegreret. Og jeg synes netop, at det er en god idé, et godt initiativ det her, til at indbyde folk til et samarbejde i hvert fald. Lige nu så har jeg valgt mig at tage havearbejdet, og det kunne virkelig, virkelig godt trænge til en kærlig hånd, som vi kan se. Jeg tror måske noget af det, der kunne motivere beboerne her til at bruge haven lidt mere nyttigt, det er måske, at det bliver lidt pænt, og der bliver opsat nyt hegn, og det bare virker lidt mere indbydende. Nu har jeg snakket med et par stykker allerede. Der så en dame hernede og i gang med sin egen have nu her. Og hun virker virkelig, virkelig glad og positiv. Og det er jo ikke sådan, at vi kommer en gang om måneden. Det er et ordentligt initiativ. Så derfra så må de jo ligesom selv komme i gang. Men nu har vi taget det første spadestik. Og så håber jeg i hvert fald, at det er motiverende for dem. Nu er det lidt ærgerligt, at det lige i dag falder sammen med sådan indsamling til Røde Kors. Det synes jeg måske godt, de kunne have planlagt lidt bedre. Og næste år kan det være, at jeg prioriterer anderledes. Men,
nu må vi se jo. Man får lavet nogle ting, som man normalt er dagligt ikke får lavet. Og plus at beboeren også får en stor hjælp med nogle ting. For eksempel hvis de skal have nogle større ting, slæbt ned ad trappen, og hvad det nu er, de har behov for. Jamen resultatet af dagen er blevet, at man kan se, at for eksempel sandkassen, de er helt topfinde i orden. Ukrudtet er fjernet, det er rivet rundt omkring, det er børne kan lege igen. Der er nogle udfordringer, ja, kan man godt sige. Opgangen er nok, der har vi nok de største udfordringer. Og få vasket væggen, få vasket lidt ekstra i på trappeopgangen. Det er blevet meget bedre de sidste 3-4 år. Det er det. Hvis du sammenligner med midtbyen i Aarhus, så er det nok et lille sted, hvor der er benes, tror jeg. Jeg har lige set tre somaliske kvinder, som var herude for at spørge, om man ikke kunne hjælpe dem med at slæbe gulvtæppet ned. Jeg ved ikke, hvilken etage, men så det ved, det har en effekt. Folk måske får tanken om, at jeg selv kunne organisere sådan en dag, så de får ansvar for det. På sandkassen eller på kældergangen eller hvad det er, vi har gjort i dag. For det første kom der jo nogle unge udefra, som måske ikke har så meget kendskab til kældergangen. Vi kunne se, at så slemt er det jo heller ikke. Der var nogle af mine venner, der inviterede mig på Facebook, og så synes jeg, det var en god anledning til at komme ud og hjælpe med noget, som folk måske ikke bare lige får ordnet. Altså det, vi fik jo at vide, det kunne være alt muligt. Jeg har selv boet i Gellerup et år, og jeg synes, det var rigtig fedt, og jeg synes, at der er for mange træls holdninger til det. Og så ville de gerne have hjælp til noget rengøring, nu har vi så prioriteret støvsug og så få malet, og så må vi lige se, hvor meget vi lige når. Men de vil rigtig gerne have hjælp til at male det hele, og så forhåbentlig også få gjort ordentligt rent sådan nogle steder, badeværelser og sådan noget. Jeg synes også bare, at det er fedt at komme ud og hjælpe nogle mennesker, og man kan også bare mærke, når man kommer, at det virkelig betyder noget for dem. Det er ting, som de ikke kan klare i hverdagen, og som de ikke bliver overskud til. Så det er også bare fedt, det der med at lave på en eller anden måde forsoning mellem indvandrere og danskere. Det er også bare at få lov til at komme ind i et andet hjem, altså i en anden kultur. Altså, de er jo i den samme by som os, men man render jo ikke og besøger hinanden på kryds og tværs, bare sådan desværre. Jeg synes, det er opmuntrende, når det er sådan, der kommer nogen og er med til at løfte noget af det, som området har svært ved at løfte selv. Og jeg synes faktisk, det er rigtig skønt, netop i et område, som er, altså, som er muslimsk også, at der så kommer folk fra en anden region for at hjælpe og for at støtte op om dem og vise dem noget omsorg, vise dem noget kærlighed på en eller anden måde. Altså jeg har selv indtryk af, at vi, altså jeg er også kristen, og vi beriger hinanden meget, meget sådan frem og tilbage, mig og mine naboer, som har en anden tro. Altså det er jo meget let at klientgøre en gruppe, som folk, der bor herude, og som på mange måder ellers også er meget modtagere over for samfundet. Og det er vigtigt, at det ikke sker. Så jeg tror helt klart, at det er skønt, og det er fantastisk at lave flere af den her slags arrangementer en gang om året eller sådan noget. Men jeg tænker ikke, det skal være hver weekend. Det har været sådan altid, vi kalder det oprydningsdage. Nu er det fint. En anden navn til den. Men jeg synes, det er meget vigtigt, meget godt for hele området. Ikke kun for de voksne, som bor her, men det også for de unge, som bor her. Det betyder rigtig meget, at de unge kan se nogle af de voksne, der render rundt og hjælper med at rydde op. For det på den måde så motiverer de folk, som bor her i området. Jeg synes, jeg har mødt rigtig mange unge i dag, der har været rundt og samlet affald. På et eller andet måde, så at vi lærer de unge, at det skal ikke smide affald rundt omkring. Jeg håber, at det bliver en tradition, fordi altså, på den måde så samler man hele befolkningen rundt om bestemte opgaver. Og det er, at vi kommer her, vi mødes her, vi hilser på hinanden, vi lærer at kende hinanden, og så vi går rundt og hjælper hinanden med at gå op. Det er rigtig dejligt. Det kommer, fordi vi er mennesker, vi hjælper hinanden. Så er der ikke noget med, om man er kristne eller muslimer eller jøder eller det. Der var nogle folk, som har ryddet op bag klublokalen, og det er vi meget taknemmelige for. Og det synes jeg, at vi møder folk, som kommer ud fra folk, som er bor her i mange år, så man møder dem også en gang mellem Obegaden, kommer her ved klubben og være med til at hjælpe med at rydde op. Jeg synes, det er rigtig fantastisk. Det er vi meget glade for.
folk har virkelig mødt nogen, som bor ude i et område, som egentlig bliver omtalt som noget negativt, og noget, som folk de er bange for at være i. Men alle de oplevelser, som folk har haft, gør, at det bliver et sted, de har lyst til at komme ud igen. Til godhedsdag, måske næste år, så tænker jeg, at vi kan være meget tydelige i vores kommunikation med, at de kan få gratis opgaver af os. Vi var så heldige at få de 40 opgaver i Gellerupparken sidst i år. Men næste år tænker vi, at vi vil gerne have 80 næste år, eller 100 næste år. Vi kan sætte flyers ud lang tid før. Vi kan måske sørge for, at dem, der bor herude, kan kommunikere det meget tydeligere til deres naboer. Der er mange fra Aarhus By, der gerne vil hjælpe. Mange, som ikke måske er kirkeligt engageret eller kender kirken. Men de vil bare gerne hjælpe, fordi det var et fedt koncept med at hjælpe Gellerupparken. Gellerup Kirke, de mente selv, at de ikke vidste nok i god tid. KFM Spejderne vil gerne have været med herude, så mange, mange grupperinger vil gerne have vidst noget lang tid før. Vi har været lidt sløve i PR, og det skal gøres bedre til næste år, så vi måske kan få de 200 herude. Samtidig med at tænke, at vores egen kirke kunne have fået, vi er 700 mennesker. Vi skal da sørge for at få de 500 herude næste år. Men også bare, at vi skulle have haft nogle medier, nogle politikere herude, for at styrke det og støtte det, og måske lægge nogle penge på bordet i at gøre arbejdet og konceptet større og bedre. Ja. Når jeg tænker på de gode ting, der skete på godhedsdag, der er masser af små historier, som bliver listet op inde på vores Facebook-side og på vores hjemmeside også, hvor folk fortæller de gode historier. En skriver på hjemmesiden, at hun troede, at hun skulle ud og gøre godt mod Gellerupparken. Men det var en af Gellerupparken, der gav hende så meget godt tilbage igen, i form af venlighed og godhed og kage og kaffe og snakke. Så de der 40 opgaver, som blev løst på dagen, tænker jeg bare, det er mine små succesoplevelser. Det er godhedsdagens resultater. Vi får lov til at gå ind og sige, hej, du er værdifuld, du har mulighed for at få hjælp også. Så der var virkelig en samtale mellem dem, der bor herude, og dem, der kommer og hjælper her på godhedsdagen. Det er et fantastisk godt projekt, og jeg tænker bare, der kan man få lov til at virkelig hjælpe dem med noget praktisk arbejde. Det var super fedt.